David, søndag eftermiddag gælder det Aalborg. En ny udfordring for os, en svær en af slagsen. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Ja, det bliver en spændende kamp. Aalborg fik godt fat i os sidste sæson, og nu skal vi gå ud og sørge for, at vi får stoppet dem for de ting, de gør rigtig godt. De har fået lige underkanten af udbytte, rent pointmæssigt i starten af kampen, i forhold til hvad jeg egentlig synes, deres spil har berettet dem til. Men det er altid godt, og de er altid gode på hjemmebane, og de spiller godt, og de bringer mange folk, og vi skal sortere deres vigtigste spillere og få have pres på dem, og så skal vi sørge for, at vi holder vores pondus op i banen, og at vi fortsætter vores gode angrebsspil. Det er jo et hold, der gerne vil fremad. Det vil vi også gerne. Hvad er det, de er særlig gode til? Jamen, de er jo gode til at spille og finde mellemrummene og ramme modstanderne i de farlige områder, man afgiver, når man forsøger at presse dem. Så vi skal op og være intens, vi skal op og flytte os. Og så vil vi jo også gerne fremad i den forfatning, vi er lige nu, så det bliver sikkert helt, helt spændende. Her vi scorer en del mål nu efterhånden. Hvad er det fokuset på træningsbanen her på, at lige at få styr på det defensive, eller skal vi bare fortsætte med at komme ud over stepperne? Nej, men tingene hænger sammen for os, og det er sådan lidt tilfældigt, at vi lukker mål ind, synes jeg. Vi kom foran i mange af de to hjemmekampe, i hvert fald, vi har haft, og det har gjort, at modstanderholdet har været opportunistisk og bragt ekstra folk med frem, så det er også en konsekvens af det, vi skal fokusere på os selv, og vi skal ikke forsøge at reparere sidste uges kamp eller nogle mål, vi har sluppet ind tidligere sæsonen. Vi skal spille den kamp, der er på søndag, og det gør vi ved at spille til vores styrker og fortsætte vores gode takter fremad, og så finde en god balance med også at få lukket modstanderen ned. Og med en landskampspause lige bagefter, så handler det vel om bare at gå ud og brænde den af? Bestemt. Vi skal bare ud og give den gas. Jeg er glad for at se, at vi kom godt igennem det tæt program, og nu har vi haft en fuld uge, og vi kan klare til OB, og så kommer der en landskampspause bagefter, hvor der er nogen, der måske får en fri, og andre, der får nogle gode programmer, de skal igennem.